Hvad laver du? Jeg tror du sådan, du godt kunne lide det. Kom du egentlig på biblioteket i går? Fik du en bog med hjem? Det glemte jeg. Skal du ikke sige, du vil tage den med, når du så ikke gør det? Nej, det skal jeg nok ikke. Han er jo ikke lige noget vand. Okay. Hvorfor skal du egentlig altså sige den lyd der? Hvad mener du? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Nej, det er ikke første gang, du ikke fatter noget. Det må være så dejligt nemt at være dig. Jamen, jeg skal have noget at lytte til andres behov. Hvad mener du med det? At hver gang, at jeg prøver at fortælle dig noget, så har du glemt det den næste dag. Jeg lytter da til dig. Du er i bund og grund bare pisse ligeglad med mig. Du lytter jo ikke skid efter. Du er så ligeglad, at du ikke engang kan give mig et ordentligt skænderi. Jeg keder mig, Lukas. Stop. Du keder mig. Du er så mega fucking kedelig. Kedelig sex. Kedeligt liv. Jeg keder mig for helvede. Nu stopper du. Du opfører som et lille barn. Du er nødt til at se lidt fremad en gang imellem. Ved du hvad? Jeg ser fint fremad. Jeg forudser faktisk lige nu, at om 5 minutter, der er vi ikke sammen mere. Så passer det jo fint, at jeg er blevet forflyttet til Grønland. Hvad snakker du om? Jeg er blevet forflyttet til Grønland. Og hvor længe har du vidst det? Hallo? Et par uger. Og hvad havde du tænkt dig, der skulle ske med mig? Du har lige sagt, at vi ikke skal være sammen. Det var sgu da før, at jeg vidste, at du skulle til Grønland, altså! Men har du lyst til at være sammen? Jeg er ikke forelsket mere. Okay. Er du forelsket i mig?